Og så, er det, og så jeg havde det skidt i 14 dage, efter jeg havde sagt ja. Og så gik der noget tid, så fik jeg det lidt på afstand, fordi det blev annonceret et år inden vi skulle have premiere. Men lige pludselig så skulle jeg jo starte sangundervisning. Ja, det kan jeg godt huske. Og mormor, jeg har aldrig sunget foran nogen. Så skal du forestille dig mig stå hjemme i en dagligstue hos en mand, jeg har mødt for 5 minutter siden, som er min sanglærer. Ja. Og så siger han, nå, men du har jo en instrumental med, og du har også en tekst. Så nu synger du. Og så er det... Og så er det... Og det er så angst. Så er det noget med at finde en prik på væggen. Og så graver du dig ind i dig selv. Og så prøver du. Og når du har gjort det nok gange, så lige pludselig, så bliver det pisse sjovt. Ja.